Halløj, og velkommen til. I dag der skal vi spille det her Class Challenge tingeling, som vi har spillet før. Sidste gang, der gav I mig nogle idéer i kommentarerne, og så har jeg så udvalgt nogle af dem, som vi kan bruge. Og ja, vi skal spille lidt noget squats. Og squats er blevet nemmere, så vi kommer nok til at gøre det lidt bedre end sidst. Men vi spiller i stedet bare for hyggens skyld. Jeg viser lige de skins her. Igen, jeg kan lige hurtigt vise alle mine skins faktisk. Igen, hvis nu vi skal lave det igen en anden gang. You never know. Jeg er cirka de samme skins som sidst. Jeg tror ikke rigtig, jeg har købt noget nyt. Udover powerkort, tror jeg det eneste, jeg har købt. Det bliver lidt hurtigere end sidste gang, fordi det tager så lang tid, at jeg skal scrolle igennem ellers. Sådan der, så har I set dem. Jeg har favorite nogle skins. Og så må vi se, hvordan der er blevet. Det kan godt være, at jeg ender med at fjerne nogle af dem. Det kan også være, at jeg tilføjer nogle, hvis jeg kommer i tanke om nogle andre. Jeg må lige se. Men så far, så har vi den her piraten, kun pirat loot, så det må sige, at man kun tager de der treasure chest ved Sweaty Sands, og så tager det der i dem, og så er det det. Og healing og sådan noget må man selvfølgelig stadig godt. Så er der ham her, han lavede sten, han gik op, han er tung, og man kan komme ham. Så hvis jeg skal op af et eller andet, så må jeg få editet mig op på en eller anden måde, eller... Ja, launchpad må jeg vel godt, det er for at få hop, men jeg vil ikke med crashpad, det kan være, jeg må det. Det må jeg lige se efter, hvis jeg får den, you never know. Ham her, han lavede lava, jeg må ikke røre vand. Den er måske nem, men den er også... Den kan også være lidt irriterende, måske. Nu må vi se. Mr. Rainbow DJ Yonder her. En af hver farve item i sit inventory. Det behøver ikke være i rækkefølge, sådan at den første slot skal være grøn og sådan noget. Det er lige meget. Jeg har bare kun et af hvert. Så hvis jeg nu har en grøn shotgun, og jeg skal have minis, så skal jeg smide min shotgun, og så tage minis. Så har jeg ham her, der skal jeg crouch, for han er en hund. Controller igen, den tager vi lige med igen, fordi den er lidt sjov. Den kan gå, jeg kan lige skal prøve at spille controller en gang imellem, og så er jeg pisse ret, virkelig, virkelig dårligt til det. Så den har vi med. Bullseye, kun bue og sniper. Inden her, kun shotgun. Her, der skal jeg bygge med Doritos. Inden her, der skal jeg holde WK hele tiden. Så jeg skal egentlig bare holde W inden, og så også når jeg skal åbne kiste, og hvad fanden jeg skal. Det eneste tidspunkt, jeg ikke skal, tænker jeg. Det kan godt være, der andre situationer, men jeg kan ikke lige komme i tanke om andre. Hvis jeg skal res eller reboot eller sådan noget, så er jeg nødt til at slippe W, for ellers så kan jeg ikke det. Ellers så ja, skal jeg holde W inden hele tiden. Mr. Klistermand her, Slurpy skin. Stik i inventory. Hvis jeg tager noget i mit inventory, så skal det blive der. Jeg må ikke fjerne mit inventory. Jeg må ikke... Man kan ikke kaste meds nu. Så det går jeg mod det, det ved jeg ikke. Men jeg må ikke... hvis jeg får en grøn AR, så må jeg ikke smide den. Så må jeg... Jeg må godt upgrade den. Det må jeg godt. Jeg må ikke smide den. Og det samme med nature, sådan det kan kaste. Det kan man så også igen med healing. Det ved jeg ikke lige, hvordan jeg gør det. Det må jeg lige se. Tyv her. Hun stjæler loot fra andre. Jeg må godt loot selv. Men når jeg nakker en, så skal jeg bytte min loot ud med den, jeg nu har nakket. Hvis jeg så lægger flere oven i hinanden, jeg har nakket oven i hinanden, så må jeg bare lige tage med det, der er. Det finder vi nok ud af, det er ikke så vigtigt. Det er bare sådan et princip i det. Og hende her, det er grov muligt. Så ja, nogle er sværere end andre, men det er også lidt af meningen med det hele. Og jeg har valgt ikke at tage nogen af dem fra sidste gang, ud over lige controller, for den synes jeg, det er lidt sjov. Ja. Lang intro, det er sådan, at det når der er så meget, der skal forklares. Så ikke mere snak, lad os komme i gang. Ej, vi kan bare bagtale. Ej, hvor dejligt. Han kan ikke tænke. Ja, lige ind i gamet. Ja. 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 Min, den er nok crashed eller et eller andet. Du står... Jeg kan se, der står her i bordet. Jeg kan se dit hoved, og... Nå, der er du. Derinde! Sådan, velkommen ind. Ja, Bimse, nej. Nogen, der skal lande et bestemt sted. Bimse, hvor vil du gerne lande hen? Jeg skal lande der, jeg skal have skattekister. Sådan. Hvad, du må kun køre silence våben, ikke, Isco? Hvad? Er det ikke silence våben, den her? Vent, hvad? Men der skiftede, da du kom ind i gamet. Åh. Oh. Holy, du er blevet skabt. What? Du er ninja, det er kun silence. Jeg hvis jeg er blevet ninja endnu. Ja, det er du. Ja. Jeg er lagmanden i spillet. Nå, okay. Er du lagmanden? Okay, så bugger det bare. Okay. Jeg må alle dække ind, så jeg har det easy. Ja, det er rigtigt. Han skal bare danse, når han får kills. Åh, så er den big chest begravet. What? Så er den AUG i, for helvede. Fuck, det er heldig alligevel. Ja, det har jeg aldrig set før. Nå. Ej, vi sidder en big pump. Ej, det kunne være lækkert. Nå. Jeg har aldrig nyttet så meget at spille med Vimse før. Det er helt fantastisk. Ja. Kan man... Okay, det kan man godt. Det er godt. Ej, ja, nu kommer den der, det skider. Så skal vi... Hvor er der våben til Isco? Det er der en, synes jeg. Ja. Relativt... Rolig godt tegn, det er ja, lidt meget, faktisk. Hvorfor er det der det højeste lort, jeg nogensinde hørte i mit liv? Ja.
Der er et våben der. Ja, der er der. Ja, der er fandme nede i vaulten. Okay. Er der lige en lame? Der er lige blevet vibult, så jeg tror, de er nede i vaulten. Nå ja! Nå, er du en lame? Kæft idioter. Ah, okay. Ja, det er uheldigt. Hallo? Jeg redder lige, skulle jeg. Hej, ven. Ja, han har 1 HP. Han har 1 HP. Tak. Tak. Ui. Okay. Du må lige droppe nogle match, du, hvis det er, du ikke dropper den grappler. Yeah. Det er sikkert, kunne det være så godt, det der. Nej, du er faktisk godt ramt, synes jeg. To derovre. Åh, det er selvfølgelig... Jeg har ikke nogen shotgun, jeg hader det her. Altså, når man kan se vores navn deroppe. Alle sammen bimser ved mig. Nej, det er ikke mere. Det røg ændrer sig igen. Bimser, du er muted. Okay, Bimser har bare alt, han skal bruge. Ja, ja. Jeg kan godt, han skulle lige poppe den flopper der. Død. Hvad har du at sige, Bimse? Nice. Det er du skal... Mit det vildt, så det passer overhovedet ikke. Nej, det gør det faktisk ikke. I skulle, det er lidt spøjst. Altså, hvad har vi? Minigun? Jeg skal... Jeg må godt loot, men når jeg får et kill, så skal jeg bytte mit våben ud med dem med nakker. Mm. Og hvad er du? Jeg er controller. Det var ikke godt. Så er pickaxe ham, Isko. Det er uheldigt. Isko, det er jo meningen, du skal nakke ham, jo. Ja, men der... Ja. Det kunne godt være, du skulle have fået en af os andre til lige at få en minigun til dig. Ja. Yeah. Okay, han er lige herinde. Åh, den er jo. Jeg skal måske lade mig tage alt for godt loot, fordi jeg skal bytte ud, når jeg nakker for at blive vand. Men jeg tænker, når jeg skal smide min våben for at tage det fra en anden, så kan I jo godt samle det op. Ja, I skulle kan jeg ikke, men... Hallo, lad mig skyde med, hvad er sidegrade våben her? Hallo, henchman. Åh, du er irriterende. Han mister lige 50 shield. Hold da kæft, en pirat. Mhm. Er du med, eller hvad? Er det det, der hedder boost? Hvad? Er det det, der hedder... Sagde du den ikke til 100% lige før, eller hvad? Nej, det var move. Det var derfor, jeg ikke forstod det. Det var sikkert bare, at mit kamera var fucking hurtigt. Advanced... hvor fanden var det henne? Sensitivity... Aim assist strength. Der er ikke noget, der hedder aim assist. Hvor er det der? Jamen, så kan det... Skal jeg tage et billede til dig, eller hvad? Se her. Ja. Folk går i broen. Angreb! Nej, nu skal jeg selvfølgelig... Det er en bot! Og nu skal jeg skifte mit våben ud. Det er ikke lige tænkt over. Det... Der får du lige... Hvad får du her? Lige noget godt looting. Oh my god. Jamen, så smider vi det her. Må jeg godt beholde... Tænker... Det er noget godt noget, det er. Tænker vi healing og sådan noget? Det må jeg godt beholde. Det var også en der. Der er en, der ikke vil din challenge skyde på, men jeg ved, at... Ham der stuen får du nu. Det er bedre. Jeg må godt beholde healing. Det er bare våben, jeg skal skifte ud. Det er fint. Han er nede. Død. Er der nok den ene? Og død. Nice. Jeg bruger aldrig det her lort. Minigun. Nå, båden. Nå. Bare lige sgu op på den der. Hvor er den der? Ej. Ej. Åh, nej, vi synker ikke. Åh, fyha. Der er en dernede. Er du joking med? Nice. Ej, nok. Jeg tror, han har sikkert godt loot. Han er bedre loot end det her, eller? Der var... Den tager vi ikke igen. Åh, oh, jeg skal lige have den der. Den der havde, og så havde han den der. Oh, fuck, skidt for fanden. Det er det ikke. Og 27! Jamen altså. Jeg rammer ham han har 35 HP, jeg rammer ham 27, for jeg har en god attack! Okay, så den er jeg meget spændt på, den der. Hvad fanden er det for noget? Den her, jamen det er en no kill vi er ude her. Okay. Det bliver spændende. Hvad er jeres? Nej, vi skal lige kunne kigge på hinanden. Det bliver svært. Det går godt være, at jeg tager et enkelt våben. Det går, du skal have... Ej, du skal bare have boon.
Hvad er det? Det er grå våben kun. Ja, bare grå våben. Og grøn våben. Okay, jeg tager bare aldrig gode våben på jer, drenge. Jeg må ikke skyde med dem, så det gør jeg ikke. I skulle tage mig aldrig gode. Nej, jeg må heller ikke. Fuck! Ja. Han er low. Han er low. Nærket. Jeg tror, det var umiddelbart en AI, det der. Så er det ved ham, Isco. Det nød jeg ikke engang. Jo, der er en grøn smg. Det er sgu Zoe. Han er også low. Han er død. Nærket. Der er en grøn smg. Jeg har fået en. Ja, det er en perfekt challenge for mig, fordi jeg har en challenge for at skrive 5 eksploser. Sådan. Nær, kom. Du er desværre ramme i vandet. Han er død. Jeg når kun lige at hoppe ud. Det var rigtig dårligt. Ja. Anden gang. Har du hele? Jeg lyste det der. Han er skaldet. Det er Crystal, jeg fandt noget. Hun har ramt ud igen. Nice! Den anden ramt 30 ved. Kan jeg begive dem, hvis de er helt boks? Vi tager den anden her. Vi tager ham op fra her. Han er lev. Ja, det er! Nice! Den der. Jeg har ikke ud den der. Er vi for tæt på til at kan begive? Okay. Den virker fint. Har du kontrol til igen? Ja. Når jeg lige lander og skal læse, så er det ikke en bøller. Det virker altså meget vildt. Han er en big form. Boom. Ja. Jeg flyver slet ind, så. Han har en big form, ham her. Jeg har en grå tag. Sæt den lige på med RPG'en. Død. C4 også god, hvis det er de bokser, så ja, er det. Men det dårlige ved C4, det er, at det kan sidde fast på vores egen helikopter. Ja, det lyder farligt. Ja. Så den skal sådan kastes, så de er sikre på, at det ruller lige over. Det lyder fedt. Okay. No, dreng, jeg må ikke tage det her. Der er tre, der sidder og spækker mig. Jeg tror, de tænker, at jeg er maniac, fordi jeg ikke har nogen deres våben med. Yeah. Ja, jeg tror, hvis de ser mit loader, så tænker de, okay, ham der er der styrer på spillet. Ja. Vil I have os med? Ja, jeg prøver, at de havde med at finde folk. Det er jo sige. Hvad er det? Det kunne være rigtig galt, det der. I skulle det anden gang. Det var det. Ja, der røg min mand. Der røg min helikopter. Hej. Jeg skubber mig lige herovre. Lige over. Ja, men der synes jeg ikke, at jeg lige har noget at bidrage med. Ej, det er også fair nok. Jeg blev lige sniped fra 200. Jeg kommer herned her. Jeg gemmer mig på sten, de spotter mig aldrig. Der er en close sted. Du skal lige edit mig ned, jo. Sådan, quick edits. Ja, altså, ja, det er fint. Ja. Ej, sgu, han er en gamer. Han har 1 HP. Han dør for at lade mig. Nækker Nick. What? Jeg rammer ham 78. Jeg hygger mig bare lidt igen. Nice! Pickaggers! Pickaggers! Oh, 90 controller! Vent, den kommer her. Fuck, forkert knap! Jeg ved faktisk ikke, hvordan det her ser ud, men når jeg ender forestår, at jeg skal sætte mit 3D resolution helt ned. Velkommen shit. Til Scuff Fortnite. Jeg skal holde W inden hele tiden, udover hvis jeg racer. Fordi så kan man ikke. Okay. Jeg skyder ikke på andre mænd. Er det dit mainly main skin? Ja. Prøv lige at se en mand her. Holy. Okay, det er ingenting i forhold til det Marvel skin vi har, men ja, det er det. Der er lidt mand. Se dig der, slå og iskøren. Men jeg skal sætte mine ting ned. Havde det ikke givet mening med fisken med de der 3D briller der? Ja, man kan ikke se noget. Hvad? Jeg gør det lige, og settings, hvor er den af? Jeg skal lige få at se, hvor er 3D resolution. Holy fuck det! Det er 10 bitrate, det jeg kører med det her. Woo! Du kører med HR på. Nej. Det bliver dig. Yeah. Der er det, jeg lige finder en god chest her. Du må ikke godt til sådan noget net chest og sådan noget. Nu får jeg selvfølgelig en pistol, det er lidt heldigt. Vi plejer at se kun våben, hvis man ser. Jeg er heller ikke sikker på, at jeg forstår ideen med, at det kun er... Hvad var det, du kun måtte fight? Jamen... Var det ikke? Du må kun...
Så en rigtig mand slår kun på piger. Ja. Ej, det er så jeg kan ikke slippe W. Det er jo sådan der. Han er bedre. Jeg kan også bare trykke W, så... Hvor er han? Han er op. Ja, han prøver at harpune mig. Don't do it! Don't do it, no! Jeg skal holde W. Jeg skal holde W hele tiden. Jeg kan prøve at finde, så skal jeg differentie. Jeg gætter på Saki... Ja, det er ingen idé om. Nej, den er også lidt spændende. Jeg skal bruge Crest Pads til at få et kill på en eller anden måde. Altså bare i løbet af gamet? Nej, på det kill. Nå, okay. Okay. Fuck, du skal mand. Jeg har medic only. Jeg må kun bruge sniper og boo. Så det er bare mig, der skal. Yeah. Ja. Det kommer ikke til at lykkes. Det er en kæmpe bot, det der. Der er en af været her siden. Derfor. Det kommer ikke til at lykkes. Hvor nogen af jer skal være her? Jeg står slet ikke nogen. Du kan også se gå med ned under og kigge, om der er flere der. I kisten der. Det kan være, der er en. Han kommer til at sætte mig. Okay. Ja. Ej. Jeg kommer med min sniper. Han er snipe! Nice! Du lige kunne gøre alt det der. Det er helt en bot. Ej, han bygger lidt meget en bot op i hvert fald. Eller så vi kan tage til... Hvad vi skal. Okay. Helvede, hallo! Hallo! Helvede, der. Sådan der. Der var nades, dem kan jeg bruge. Helikopter der, det ikke. Det var ikke min. Ja, det er godt markeret, Bimsen. Okay, er der andre, der tænker, at det er en lidt alternativ måde at holde en sniper på, det der? Hvad? Nej, det er kun hos mig. At hvad? Din sniper, den hænger bare dingler. Nå, okay, skal vi lige... Altså, mig der er den helt normal. Den under mig, tror jeg. Ja, der er en bandeskål nede. Ja, folk under mig. Det er sgu en grappler, den skal jeg have. Det purple skull trooper! Oh shit. Han er ramt 30. Ej, det er en, det hedder mega flot. Han rammer 30 igen. Jeg vil ikke have billfight, har jeg ikke nogen shotgun. Jeg kommer lige ud igen. Jamen, det er ikke fuck. Okay, ja, jeg har masser af liv her. Det var ham der bagfra, der laserede mig. Absolut laserede mig. Jeg vil gerne ind ham der. Jeg kan godt være, du skal bruge den baneskøn. Jeg tror ikke, I får lov til at bruge. Nej, du tror, du skal bruge på en dash. Du kan ind. Fuck. Fuck. En bot derude og skudte mig. Ham er kønne. Tag ham der derude, kønne. Fucking lille. Hey, så rykker han! Det er bare bot, der står derude. Jamen det er det, men tag ham der. Jamen jeg skal lige... Det var den, jeg ikke reloadede den her. Kona. Ja. Så ryk! Hvorfor det rykker sig på det tidspunkt der? Det er et mærkeligt tidspunkt, rykker sig på. Kan du lige få lignet skuddet en bedre op? Lige brug det. Jeg rammer ingenting. Kona. Jamen jeg rammer ingenting. Ja. Shush. Der, jeg giver dig fred her. Det bliver dig, jeg spækker mig. Ja, god idé. Jeg rammer ingenting. Så kønner jeg tilbage på dig. Tak. Så gør det. Satans! Jeg rammer ikke noget lige nu. Det ender med, du dør til en AI, hvis du ikke popper nogle minis. Ja. Tak. Men der fik der en efter mig. Skub. Det er jo bot. Ja, det er bare. Hvad så? Min noskub. Nej. Jeg har ikke ret nogen noskubs. Det giver ikke. Eller skubs. Hold kæft. Kan kønne. Nej, det kan jeg ikke. Kan kønne nakke bot. Ikke med noskub, for mig. Gør det, vi har kunnet! Ja da! Hvorfor har du været død til AI? Det var ikke en AI, det der. Det var ikke en AI, og han gjorde det ved ham. Men AI, det var der med, at kunne finde ud af at ramme før, fordi Saki han stressede mig. Så var det min skyld, at han ikke kunne finde ud af at flytte musen. Nej, det er vi tysk. Tysk, det er AI, de to sidste, ikke? Jo. Det er bare ikke i orden. Nej, det synes jeg heller ikke, det er. Er de begge to reloadet, kønne? Så... Et no-scope, to no-scope. Bing, bong, bing, bash, du. Jeg ramte!
Det går bedre uden scope. Det er meget smartere. Stor linje. Ja, det gør ikke med den anden. Ah, den anden var god. Og så er det lige, det var en spiller. Ja, og det var i hovedet. Det føles godt. Jeg kan lige have pre-edit min Dorito her. Egon, piraten, det kunne du tage. Du kan enten tage Unikids fra båden af, eller fra skattekisterne af i Sweaty, hvad du helst vil spille med. Så tager vi da båden, fordi vi skal da ned og have nede til Grosso for at få den minigun der, ikke? Det kunne være Dagan, eller hvad skulle du kønne? Jeg vil gerne kunne bruge Doritos. Ja. Det er jo det perfekte Doritos-skin, det her. Mi amigo! Var det ikke en Hensmand, nej! Jeg dør måske den hensmand nu, for jeg skal til at pække af sammen. Oh nej. Han er død. Hush, du er tæt på. Oh yes. Ja, den er åben. Der er masser af loot derinde, jeg er ikke taget noget. Jeg tager kun minis med. Du må lige finde en båd og sætte os ind. Kan du komme ind? Kom godt. Nej. Oh my god, var det svært at se folk lige så. Okay, jeg skal hans vej. Skal de have farveblind smule på? Ja, der er nok en. For sådan, du er godt skud. Kan du komme ned i Isko? Jamen, jeg prøver. Fungerer bare ikke rigtigt. Nukket en. Nice. Again, banan! Nice. Jeg kommer op. Ej, så begynder Isko så at blive mig. Det er jo ikke nemt. Han skyder det. Nej! Jeg ved, hvor Weeping er. Okay, lad være. Jeg skal lige herop. Nej, drenge. Nej, det er godt. Jeg tror, jeg har reddet det. Sådan lidt. Det siger du jo. Okay. Jeg tager... Det er ikke noget. Jeg tror bare, de er dårlige. Ja, men han har bedre blum end mig. Jeg havde skars assault rifle. What the fuck? Ja, det var det snart, der hvad er det, jeg har fået blum? Isko. Og kast. Det var kæft, det godt. Ej, det var... Ej, Isko, du skal gå hurtigt, du skal gå hurtigt. Tak. Det er det mest tøsede kast, jeg nogensinde har set. Snipede en. Nice. Jeg tror, vi andet skal gå på den. Yeah. Han sad og ræsset. Ja, jeg tog nok. Jeg tror, det er... Det er trist, det der er Isma. Ja. Fik han pøstet? Nej, der er en mere. Knocked. Jeg har ikke en meget lille til det. Knocked en mere. Nice. Ja. Altså, det var ikke bots, men de var heller ikke gode. Og ved du hvad, det tager vi også med, du. Ah, det blev lidt stramt til sidst, så det gør vi. Ej, jeg glemte at spamme Doritos, fuck. Ah, det var heldigt. Så altså, hele Doghouse, eller er det kun selve hundehuset? Nej, kun hundehuset. Okay. Så vi skal til Holly. Okay. Min er sådan nok okay nem. Jeg må ikke røre vand, hedder det. Du må vel gerne bare bygge over. Ja, det må jeg må bare ikke røre det. Hvis jeg kommer til at røre det, så tænker jeg, så skal jeg ned, så skal dø og rebootes igen. Okay. Skal mig og Isko lande? Hvis nu Saga og jeg lander i Holly, og så Isko og Bims lander der. Ja. Så vi just leave og kønne. Så er du en kant. Han har skalet ham, da du skød på Bims. Og så en skud med ryggen. Så må du hellere komme over, mens jeg er det sted her. Ja, det er måske en meget god idé. Han smadrede mig, han low. Jeg ved ikke Paul. Så meget. Fedt om, nice. Ja, kom. Okay, jeg tager sgu ikke begyndt at bygge mig ud, så bliver jeg splittet af dem, så det gider jeg ikke. Og det kunne jeg godt finde på. Ja, det kunne du nemt finde på. Snyt! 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 Nah. Snyt! Kønne! Snyt! Snyt! Haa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 
Isko, tag lige min drumgun, så får Bimse ikke tager den. Jeg stoler på Isko mere, end jeg stoler på Bimse. Jamen, ikke sammen, ja. Ah. Men jeg har en lyst til at gøre noget virkelig vigtigt. Nej, han Bimse! Han er ikke helt død endnu. Bimse! Oh. Oh, så Lion King. Hvad satan? Det skal der dø, er sig. Jeg skal selv kravle ud, for det. Jeg tager ikke fall damage, hvis det er i
Jeg føler mig mobbet, drenge. Hvad er vi going? Hallo. Ej, han rammer vandet igen. 4-7. Nej, det gjorde ikke. Hallo, må jeg godt snakke? Lige da han blev lidt ud. Oh my god. Ligger der, ligger der mig ned lige da jeg dør? What the fuck? Tomgård er sgu da ikke. Og så ligger den. Okay, det bliver spændende, hvor fanden den råd her. Jeg kører en helikopter. Ah, det er ikke, I skal passe på, der ikke er... nej. Nej! I skal kaste mousepad! Wait, virker den der launchpad, ikke? Jo, det gør den. Okay, jeg smider Isco ind. Isco, kan du rest mig? Ja. Tak. Jeg stoler på mere på Isco, end jeg stoler på jer andre. Der ligger crashpads lige hernede, Bimse. Men jeg har en dag. Oh my god! Whip! Det er godt, at vi skal med igen, der kommer en zone. Ja, det er måske en god idé. Ja, vi er nødt til at hoppe videre, det har vi ikke tid til. Nej. Åh, oh, bitches. Det er bedst farligt, det her. Ja, jeg siger ikke, det er meget Bimses skyld, men ej, Saki er faktisk Saki's skyld. Come on. Dumme Saki. Dumme Saki. Au. Okay, han skyder to gange og rammer begge. For fedt. Oh my god, han læser. Åh. Oh. Nej. Dommer, det er tændt! Jeg kan ikke beskrive, hvor tændt det er. Åh, fortjent. Var du fortjent? Kæmpe fortjent. Amen, Bimse! Prøv at få healet en 20. Åh! Oh! Overlever du det der, så? Nej, jeg rammer på 1 HP, tror jeg. Oh, det er jeg drifter ind her. Holy shit, jeg er farlig. Tag det nogen spadder i. Smid det ned. Den er godt, den skal lige fuck off. Holy shit! Tilbage. Ja, jeg tror muligvis, at de sammen. Okay, jeg er klar ved det her flæk. Ja. Jink! Ej, det var lidt for langt. Der rammer du 5. Bare rulle den ene af tagget 5, tak. Det er en eller Bloom! Nice. Hvor er der en skis ind? Han er en lige bag mig eller andet sted. Hoppet også ned. Han har fået meget liv igen. Han er low. Nej! Altså kæmpe ufortjent, fordi fucking griefer mig. Men altså... Bam! Vi tager den med. Det går vi da.